Jeg vil jo gerne sige nej, fordi jeg vil jo gerne sige, at man godt kunne gøre andre ting, men det tror jeg, det har været. Også i forhold til, at hvis jeg ikke skal tænke det ud for mig selv, men tænke det ud for min far, i forhold til det, han har sagt, så ja, så det var en sidste løsning. Fordi han har spillet hans ægteskab og ødelagt vores familie ved at spille og drikke. Altså jeg tror, første gang jeg fandt ud af, at min far spillede, det har allerede været som barn, fordi at min far han drak også, da jeg var barn. Og i 2001, da jeg var 8 år, og sådan, der blev min mor og far skilt, men sådan måske i årene op til det, sådan var der nogle gange, at min far var nede og drikke, eller måske var på spillehaller, og så har det været i hvert fald 1 eller 2 gange, hvor vi prøvede at hente ham ned fra en spillehal eller fra et værtshus, og så op i lejligheden. Min mor og far har ikke snakket sammen, så det har også givet rigtig meget ansvar hos mig og min bror, især hos min bror, fordi han har været den ældste. Så de har ikke kunnet snakke sammen, på grund af min far ikke har kunnet snakke sammen med min mor. Jo, jeg vil gerne have, at vi kunne have levet mere sammen, og kunne have et liv mere sammen. Men det har bare ikke været tilfældet. Så det tror jeg også er vigtigt på et tidspunkt, at der er mange ting, jeg er ked af det over, og som er sorg i mig, og som bløder stadig, og som vil blive ved med at bløde over ting, der kunne have været bedre. Og som ville være så dejligt, hvis det havde været bedre. Men det har det ikke været. Og så bliver man også nødt til at nogle gange sige, jo, for mig er det rigtig vigtigt, at man reflekterer, og man tænker i det historiske, hvad har der været. Men det er også vigtigt nogle gange til udgangspunkt i her nu, at tilgive og forsone og komme videre. Og sige, okay, hvis det så betyder, far, at du har et liv, hvor du har så meget frihed, og det betyder, at du endte med at være alene, og det endte med, at du så tager afsted, men at du så kan blive glad på den måde, så er det federe, end at vi prøver noget andet. Fordi det vil ikke være et bedre resultat.